klar? Ja. Ej, jeg har ikke ja. Skal vi lige slukke lyset først? Seriøst, der er trist, der har sagt, at synes grønt om. Synes grønt om? Synes grønt om. Prøv, hvis du dør, så unfriender jeg dig. Hvad fanden snakker du om? Hvis du dør, hvis jeg dør, så unfriender hvis du dør. Okay, hvem er pisset på din sukkermad? Ej, nu sagde jeg det igen. Oh. Ja, er du set sider? Synes du ikke, det er nederen, vi har fået tre sider for? Okay, sorry. Okay, hvem er pisset på din? Nej! Forhånd. Ej, okay. Det lugter jo bare tis. Det var fucked up, det der jo. Det var fint. Du filmer ikke, vel? Jo, jeg filmer. Ja, lige om lidt. Nej, lad være med at lave det. Jeg kan ikke klippe mig. Hvor var den lille? Lige der lige. Ja, det er i orden. Okay. Jeg er klar nu. Super. Nej, det kan jeg ikke. Det kan lige. Det skal ikke. Det skal man ikke. Kan. Du er jo mod abort, og du skal jo sove før eller siden. Du skal lade mig grine. Ja, så. Klar? Nej, hun er... 3, havde jeg tænkt. 3. Ja, 3. 3. 3. Hold op. Altså 3 børn i 3 rumme. Ja. Åh, næste kunde. Jeg er lige midt i noget. Nej, så skulle jeg måske ikke høre teksten. Ja, det er os. Nej, jeg skal spørge dig om noget først. Nå, undskyld. Den skal ned allerhelst i dag. Den er... Ej, for helvede, mand. Der er en kat fanget i træ. Det er verdens dårligste stoneface, det der. Vend dig rundt, Mikkel. Og den skal ned allerhest i dag. Folk kigger, Mikkel. Gør noget. Får I 25 kroner, og det er jo kanon. Siger jeg og smider min hat. Det synes jeg selv var ret godt lavet. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg vil bare ikke gøre ked af det. Jeg vil sikkert sige, at jeg er et dårligt sprutter, undskyld mig. Vi skal lige med det her forhold, Kim, Mark. Du, Mikael. Mikael? Nå. Nu ser du smuk ud. Nej, nej. Nej, det gør du faktisk ikke. Faktisk pis. Nej, den har jeg glemt. Faktisk pis. Nej. Ja, en bærbar. Nå, så var det ikke en bær. Det var det jo, det var det. Det var det. Oh, det er hvad? Ej, det er det er hvad? Ej, hvad sker der? Ej. Klar? Ja. Så bare oh. Tager Rolig. Og så var det ikke en bornekugle alligevel. Jeg skal nok... Fra nu af, så er der ingen problemer, kan jeg godt mærke på det hele. Okay. Den er fra dig. Ja. Ej, hvad er du glemsom? Hvad sker der? Ja, den er fra dig. Jeg skal lige være færdig med det. Jeg skal i hvert fald have 20 minutter. Okay, jeg er klar nu. Nogle gange på mit arbejde, der får vi faktisk lov at prøve jakkesæt, inden de kommer ud på butikken. Jeg arbejder på os. Jamen, jeg... Slå dem. 1, 2, 3. Du har 5 kærester, Mark. Nogle gange... Hvad tæt skal jeg sige? Arbejder du ikke i en dametøjsforretning? Jo. Der hvor jeg arbejder på Hugo Boss, det er fandme uprofessionelt. Det der, det er. Jeg
hvordan vi gjorde det. Ja, for helvede. Tidsforvrænger. Så skulle du sige, at de er så nørdet. Det er rigtigt. Ja, okay, nu kan jeg den. Køre. Åh, oh, forfra. Bare for sæt. Thomas! Ja! Det var god. Hey. Thomas. Vil du... Jeg ved ikke, hvor vi skal til. Oh my god, he's dying! Ej, hvor er det dejligt, hvor fanden. Og så skulle du så spille videre, Mark. Det skulle I alle sammen. Ah, der var ikke noget, der ringede. Du er en lille for helvede! Vi kører. Det er kort, hva'? Ja, hvad? Would you please stop turning the table around when you're about to lose? Fuck, nu er det her, man kommer til. Okay, jeg skal nok ikke lade at grine fra nu af. Would you please stop turning the table around when you're about to lose? Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal grine. Det er lidt pisse. Altså, jeg har fået den af min far i konfirmationsgave. Det er altså ægte det guld. Kan du sige det under sig? Gylde, gylde, gylde. Gylde. Det var så kedeligt det hele. Jeg var donor. Dø, dø. For helvede. Ej. Would you? Okay. Would you? Du. Kæft, man. Ej, det var lidt irriterende. Nå, lad os prøve en gang til den her mere gæt. Det kunne godt have været lidt flere små drenge. Okay, små drenge. Ja, og fint nok med, at du fik gerne. Kortskørt og stramme bukser.